Alle bilerne fra landet kørte lige ud i vandet, og 2 bønner fra 3 kroner skød en flue med kanoner. 3 små nære, der var skotter, sejlede rundt i urtepotter, og en dame med en taske sad og råbte i en flaske. 4 mænd med røg i munden legede tage fat på bunden, og imellem siv og tang der sad en bondedreng og sang. Ja, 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 ja.